Mit navn er Nina Eilskov, og jeg er den, der har det, jeg kalder True Move. Og i den her lille video kunne jeg godt tænke mig at tale lidt omkring det der med, at vi altid på en eller anden måde skal identificere os i forhold til noget. På en eller anden måde skal vi kunne passe ind i noget, sådan så omverdenen kan forholde sig til os, og vi kan forholde os til omverdenen. Og da jeg tog 5 rytmeteachers uddannelsen over i USA, så på et af de første moduler, så skulle vi finde ud af, hvad for en rytme, der var vores hjemrytme. Og jeg havde store problemer, for jeg synes, jamen jeg kunne godt, flowing, det synes jeg bare var så velkendt. Staccato, den kunne jeg rigtig godt lide. Chaos synes jeg var fedt. Lyrical, jeg elskede simpelthen det der. Og stillness, der fandtes ikke noget bedre, end at bare blive et med alting. Så jeg kunne simpelthen ikke finde ud af det, så jeg tog nogle snak med Jonathan. Han sagde til mig, jamen Nina, det må du jo finde ud af, hvad du er. Sådan, ja. Så en nat, så var der sådan kommet en sætning til mig, som næste morgen, da jeg stod ind i Jonathan, så sagde jeg til ham, jeg ved stadigvæk ikke, hvad jeg er, men jeg fik den her sætning i går, og så sagde jeg til ham, life is fluid, even when it's not. Og så kiggede han på mig, og så sagde han, Nina, så er du lyrical. Er jeg lyrical, sagde jeg så. Så siger han, ja, så er du lyrical. Så nej, det synes jeg ikke rigtig passede på mig. Og tiden kom nærmere for, at vi faktisk skulle fortælle, hvad det var, vi var. Hvad der var vores hjemrytme. Så en aften, så sad jeg ude på terrassen sammen med en hel masse af de andre, som også kunne være 5 rytmeundervisere. Og så sad vi så og sludrede, og så kom Sangai hen til mig. Sangai, han var trommeslager for Gabriel Road og havde været det i uanen mængde af år, hvor han havde været med til at tromme de her rytmer. Og så begyndte jeg at snakke lidt med Sangai, og så sagde jeg til ham, Sangai, jeg skal finde ud af, hvad jeg er af hjemrytme. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. Så kigger han på mig, så stikker han i et voldsomt grin, så siger han, Nina, jeg ved godt, hvad du er. Så siger jeg, okay, så hvad er jeg? Så siger han så, du er en grøn mango. Og så kiggede jeg på ham, en grøn mango. Og han grinede, og jeg begyndte at grine. Og så havde jeg sådan, ja, det er det, jeg er. Jeg troede egentlig, at jeg var flydende.